Ved er til Robert Wilson 2020. Okay. Den her video kommer til at være lidt en forklaring på, hvorfor jeg ikke har uploadet i 2020 endnu, udover min trailer selvfølgelig. Hvis vi lige spoler halvanden uge tilbage, var jeg lige blevet færdig med mit store interview, som jeg ville starte året med, så I ligesom kunne se, hvor meget jeg havde forberedt og forbedret min kvalitet. Hele interviewet var cirka halvanden times optagelse, og at redigere en halvanden times optagelse kan godt tage ret lang tid. Jeg gider ikke lige gå ind i alle detaljerne, men i hvert fald det tog meget lang tid, og jeg var meget glad, da jeg var færdig, og jeg var glad for resultatet, og så kommer jeg simpelthen til at slette det hele. Ja. Jeg kom til at slette det hele, og der gik hele min verden i stykker der. Altså, jeg var sådan, ja, fuck, det gjorde jeg bare ikke lige det der. Og det her, det bliver ikke en undskyldningsvideo, fordi jeg har haft nogle rimelig gode grunde til ikke at uploade. Jeg vil selvfølgelig gerne have, at mit store projekt var det første, der kom ud på kanalen i 2020. Men det kommer ikke til at ske. Jeg kommer selvfølgelig til at lave det, det bliver bare ikke lige nu. Jeg har besluttet mig for at lave det helt om, fordi jeg magtede ikke at lave det hele og det samme en gang til. Så jeg vil hellere lave noget nyt og forhåbentlig noget federe. Så glæder jeg til det. Det er lige om hjørnet. Og så vil jeg simpelthen lige unboxing ting, jeg har bestilt her for nyligt. Og jeg ved selvfølgelig ikke, om den kommer i dag. Ej, det kan ikke passe, den allerede er her. Jeg ved allerede, hvad der er i den her pakke. Der er måske allerede mange af jer, der allerede ved, hvad det her er, når jeg har den i hånden. Som I kan se, er det en meget lille linse. Det her, det er simpelthen en Canon EF 50mm 1.8 linse. Det er ikke en af de dyreste linser. Den her linse tror jeg kostede 900 kroner. Og det er altså ikke super mange penge for en linse, i forhold til hvad du får ud af den her linse. Jeg skal nok gå mere i dybden på den på et tidspunkt, men nu tænker jeg bare lige, at jeg vil teste den. Og sådan ser forskellen ud mellem en kitlinse og en 50mm linse. Jeg skal nok gå i dybden med, hvad den kan og så videre. Lige nu vil jeg bare lige hurtigt teste den. Men i hvert fald, vi ses til Robert Burton 2020.